Jangan. Dapat. Thomas, du får döma Portray. Hej. Fyra backar. Kan man vända sig igen. Man går med akten och man säger. Vad var det i Albert? Jo, Albert. Sackner och Kajper. Alla på sju.
schauen zum Beispiel, also ja, nein, also ich habe ich sehe ja, was ist das? Was ist
Dömer oss.
Puxa mais bamba. Девочку.
Aquela vedutinha. Era det. Ja.
det kan picka sig ut så att det. Så vänta hämta vem som minns det. Bara kompisar.
Båda samman. Han har vunnit FM 2017. Så tar han väl show. Jo, han är med och hej. Va? Oh, ja. Vad så jag? Ja. Ja. Ja, man. Samman. Ja, så kan man sitta på en lista här. Ja. Shopping först. Ja. Vad spelar det som? Pengar då. Det är för
that day? Thomas? Ja. Han er ballade.
til at tage den op og skære det. Så står det ud over løbet om, så jeg er nødt til at tage skæringskniven. Det var lidt hvor de tager ud og sejler og tager den så er det ungerne, der er også de er så tunge her. Der er en sidste, der er så flot. Der er forfest. Ja, ja. Så efterfest. Mig der sidst. Ja, hvor du skulle klippe det. Nej, i hvert fald.
har sett det på Junsida. Det är här låt som vi egentligen har haft. Krista ju har det. Jag har sagt att det är fyra. Det är också det som är bättre. Det är löje. Så det är ju också, nu är det kunna klara sen.
Nei, her skal jeg diskutere viktig og snakke om hvordan Nederland spilte, ja. Spolte der. Jeg var ikke akkurat samtidig å spille. Da får jeg aldri en gang. Ja, ja. Men Då kan jag spela en låt. Ja, det kan vara bra som kommer ut om det.
klarer en til stuttan. Ja.
Yes. Ja.
Hvor har vi ballet?
alt det frugt, der er helt på bordet derovre. Har du ikke? Der er sygt mange mad derovre. Kage og brød og...
är breakdown och hittar servo. Så jag måste säga att jag är
Jarlak. Wat is het? Wat staat er Jarlak? Oh, ja.
Okay.
som om de første 2 sæt, der kunne jeg ikke beslutte mig, om jeg skulle stille med forhånd eller afhånd kommenteret. Fordi jeg plejer at skulle stille med forhånd, synes jeg, de andre gange jeg skulle. Men jeg skulle helt klart stille med baghånd bedre. Ja, ja. Det er meget bedre måde, der er, end man har gjort det 2 gange næste år. Fucking luksus, der bare er snacks. Ja, det kan du danske se, at de har godt lært noget af.
Kobold. Kobold. Ej, jeg sagde kobold. Så kommer overdommer bare sidde og løber op på prøve. Ej, der var der. Kobold. Nej, det var der. Jeg har set ophold. Har du taget vildummebremse med? Har du det? Ja, jeg kan godt huske, du ikke havde husket Der det var sidste godt år. nok ikke særlig. Så jeg kan komme med til at huske mig på det. Ja, ellers stoppe indtage alkohol. Lige indtil i morgen. Og vi har bare købt en rom med fra Aarhus og til 6 år. Det giver jeg sejler. Hvorfor? Nu skal jeg kende med bror. Han er Samme kammerat. Han skal være gartner. Tonger sådan. Nu må vi gerne gøre det. Så i gang herovre, hvad venter I på? Hvordan blev det? Nej, det ved jeg Hvorfor går I ikke i gang? Nej. Spil hele dagen, hvor lang tid opvarmning skal det have? Spil det klokken 8 timer. Hvem skal I spille mod? Skal de ikke spille mod... Det er vel ikke jer mod dem først? Det er vel først... Det er vel først Rasmus og Hadassa mod dem? Nej, det var kvarten. Det var kvarten, ja. Jeg troede, I kørte videre. Det tror jeg faktisk. Så er det godt.
Der må jo ikke rykke ud og ske. Det synes jeg ikke, du kan prøve det. Men de bolde, der de skulle gerne være sorteret efter, de der, men de er også bare brugt, fordi de bliver brugt meget. Virker det? Ja, virker det? Ja. Skål. Vi kom ned der og ind. Der er værd flere. Klokken er 3:10. Det er mange af de spille store til klokken 9:30. Dem derovre. Er de der klar til i dag, eller hvad? Ja, lad os sige, jeg har kørt lidt på gården, og der er man så går vi klart i dag, men det kommer det der. Så der sker jo. Hvem bliver er det forbundet, der bliver sponsoreret, eller er det klubberne? Nej, det er forbud.
stadig. Okay. Stor undersko, lang undersko, kort tidssko, lang tidssko. Og som ønsker. Helt så op med max 7. Jeg venter på, at folk slukker om mig, inden så går det klar igen. Fedt, ja. Han sagde jo ligesom dig, der er det, faktisk. Det er sådan, du saver. Sådan som han saver. Ja. Det var en god efterligning. Det var en god efterligning.
bog om det. Jeg ser, at ingen har skrevet noget om en bog om det. Tilløb til slaget, så det ikke langsomt så. Nu acceleration fra starten. Tilløb i forhåndslukke og så accelererer. Så det accelererer fra starten. Tilløb til og så accelererer. Du må ikke gå fra 0 til 100. Det skal være 1, 2, 3, 4, 5. Der sker en langsom bevægelse til at starte. Så giver og så bare en masse kraft. Så skal have lidt hjælp på vejen. Så skal du
Små forskelle.